til jubilæumskoncert i Porup Sognehus. Og det er et 30-års jubilæum med Ryds Å-kort. Og Hanne, endnu en gang tillykke. Tak for det. Ja. Du sidder her med en fin medalje. Ja. Hvad står du på den? Der står Ryds Å-kort 30 år 1985-2015. Og der kom rigtig mange i dag. Jeg har hørt et tal på over 150. Ja. Det er flot. Ja. Det er meget flot. Ja. Gik det, som du havde håbet på? Ja, det gjorde det. Og også de tre gæster spillede som? Jeg synes, de spiller fortryllende. Ja. Og som jeg sagde til dig sidst, så er det et kæmpe plus at have den ved min side. Ja. Fordi jeg behøver ikke at spekulere mere på musikken, for nu kører det bare. Kort kan deres stemmer, og de lægger det store musik under, og så kan jeg bare stå og vifte lidt med armene og få det til at hænge sammen. Og nu aser og maser de om bag ved dig med at få ryddet op her i Sognegården. Ja, det her med. Vi har også brugt flere dage på at stille det op, jo. Jeg kan godt se, at du er rigtig træt, for en dirigent er jo på hele tiden, og du vifter rigtig meget med dine arme og ben, var jeg lige ved at sige. Jamen det er jo det, at det er jo mig, der ligesom er i fokus på den måde, at jeg har ansvaret for, at det ruller, at det kører, ikke? At musikken spiller, og alle er glade. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det rigtig godt, og så sveder jeg rigtig meget. Så bliver jeg nødt til at spørge, hvad så fremover? Nu er der jo lang tid til næste jubilæum. Ja, så nu tager vi det fuldstændig stille og roligt. Nu skal vi ikke arbejde frygtelig hårdt sådan på samme intense måde i resten af sæsonen. Vi skal være med til nogle af de der ting, som der er i forbindelse med Carl Nielsen. 150 år for Carl Nielsen her i byen. Så vi skal lige synge lidt Carl Nielsen her, og så slutter sæsonen af 1. maj. Ja. Men er der sådan en koncert hver eneste år, man kan gå til? Ej, altså, vi har holdt en del koncerter sådan i lokalområdet gennem årene, ikke? Så nogle gange har vi lavet en forårskoncert. Nogle gange har vi lavet en afslutningsforårskoncert i kirken, eller hvad vi nu har kunnet finde på. Vi har også holdt vores forårskoncert inde på Filosofen en gang, og en gang nede på musikbiblioteket, ikke? Men nej, vi skal jo selv arrangere det hele, så det er jo lidt, hvor energien er, og om der kommer en god idé. Ikke? Men nu tager vi det stille og roligt. Men vi vil rigtig gerne inviteres ud nu. Det var i hvert fald en koncert, vi har set frem til, og den blev fuldstændig op til vores forventninger. Så tak skal du have for i dag. Selv tak. Her kommer koncerten så. Første del af to. Og spiller selv.
festkoncert. Herligt at se så mange kendte og glade ansigter. Vi glæder os meget til at synge for jer, og jeg håber, vi får en rigtig hyggelig eftermiddag. Hjertelig velkommen alle sammen. I et lille hyggeligt land, højt monoer, bor en flok glade mennesker. Og når vi mødes, så bliver vi til et kor. Ud i sover. I 30 år har vi sammen fundet melodien. Og det skorter ikke på sorg, fantasi eller energi. Der er mange hyggelige og dygtige kor i vores by. Det må vi sande, men vi er de heldigste for vores dirigent. Ja. Du er korets midtpunkt og vores ledestjerne. Du viser os vejen, og vi følger den gerne. For alt skal være i orden. Til den mindste detalje. Jeg er stolt af dig, og derfor skal du have en medalje. Det er mig en stor ære og glæde at overrække dig denne pris. Og husk over vores taknemmelighed, er det et synligt bevis. Men en ting ved vi 100%, er om 100 år, er alting glemt. Thank you.
i eftermiddag præsentere et genremæssigt meget alsidigt program, så jeg tror, at det vil være lidt for enhver smag. For at gøre koncerten ekstra fest, så har vi inviteret tre musikalske gode venner. Og de repræsenterer hver især tre stilarter. Og de vil med deres smukke, fortryllende, professionelle toner hjælpe os med at gøre denne koncert lidt festlig. Ellen. Og så er der Hassan, som skal lide sig af træet. Tag og kys det lille for mig. Fire, den hedder I Don't Love Nobody. Og man må gerne danse.